Hvis man siger for eksempel, en myndig person er et subjekt i strafferetten. Det vil sige, at en myndig person kan dømmes i fængsel, hvis han stjæler, og derfor ikke lever op til sine strafferetlige forpligtelser. Og den person er udelelig. Hvis han stjæler med højre hånd, så kan højre hånd ikke sættes i fængsel, og resten af kroppen går fri. Det er et subjekt, kan man sige. I folkeretten er det ligeledes således, at en enhedsstat er et subjekt i folkeretten. Men fakta er, at Danmark i 2013 sammen med EU iværksatte meget stærke sanktioner imod Færøerne, med den begrundelse, at Færøerne ikke levede op til sine folkeretlige forpligtelser. Altså et folkeretligt subjekt, Danmark, EU, sanktionerede et andet folkeretligt subjekt, Færøerne. Vil statsministeren så alligevel holde sig til det, jeg mener, som jeg kalder alternative fakta, at Danmark er en udelelig enhedsstat, og dermed har at gøre med noget i 2013, som svarer til, at en persons ene hånd blev sat i fængsel? Og jeg har sådan set kun den ene røde linje, og det er ikke en, jeg har opfundet. Det er jo fordi, det følger med mit hverv, ligesom det øvrigt følger med resten af Folketingets hverv, for vi skrev under på det den dag, vi blev valgt første gang, at vi vil respektere rigets grundlov, og det er, at det sker inden for rammerne af det. Inden for rammerne af det, der er landet, Færøerne, udstyret med mange kompetencer, og der er i virkeligheden nogle relativt få ting, som vi håndterer inden for rammerne af rigsfællesskabet. Og hvis man lægger det til grund, så kan man jo udbygge og udvikle et fortsat harmonisk samarbejde med fuld respekt for egen identitet og egne interesser.